Hej, mit navn er Christina Kjeldsmark fra artacademy.dk. At male lupiner er for mange et rigtig dejligt mål. I denne her film, der vil jeg vise dig lidt om, hvordan man maler lupiner. Min datter Katarina rejste til New Zealand for nogle år siden. Og der var simpelthen lupiner overalt. Hun tog masser af fotos og filmklip med hjem. Og blandt andet lavede jeg det her maleri. Vi skal i det filmklip, som jeg viser jer nu, blive lidt klogere på, hvordan man maler lupiner. Det er rigtig mange lupiner. Den blev lidt bred. De er egentlig ikke så brede, skal man holde øje med. Prøv at se, hvis I ser dem på billedet. De går ned i en trekant, men det er jo kun den øverste top, og så går de faktisk lige ned. Så I sætter dem ned i en trekant, og så skal den til at gå lidt lige ned her. Jeg kan ikke se, jeg tegner dem bare meget, meget løst. Jeg gider ikke til at sidde og tegne alle de små blade, når det bare er en skitse. Sådan der. Vi kan godt lave en, der går hele vejen op her. Så. Til sidst her, der tegner jeg simpelthen bare lige sådan nogle lidt løse foliehutter her. For lige at vise, at der faktisk er utrolig mange lupiner og meget græs til at fylde det her landskab ud. Og allersidst så trækker jeg lige et par linjer her i søen, så jeg kan afgrænse mit landskab lidt. Og måske lige en sidste høj lupin heroppe. Man må godt trække dem helt langt op i søen, hvis man har lyst. Det er trods alt dem, der kommer til at være fokuspunktet i det her billede. Så skal vi til det. Nu går vi simpelthen i gang. Nu skal der males lupiner i alle mulige farver. Og vi gør nøjagtigt som før. Begynder simpelthen bare at sætte dem op. Nu starter jeg lidt lyst, så det ikke er alt for farligt, det jeg går i gang med. Og laver de her fiduser her. Fuldstændig som vi gjorde lige før over i skitsebogen. Og så skal I bare på den. Ikke? I alle størrelser. Og det sjove er jo egentlig, ja, man kan godt sige, at nogle af de bagerste er mindre end de forreste, men egentlig ikke så meget, fordi der står jo også store lupiner ud bag ved i landskabet. Så vi havde dem jo i alle mulige former, størrelser, farver. Der er vist nærmest bare frit lejde, frit valg på alle hylder. Pas på, at det ikke kommer til at ligne juletræer. Det gør det, hvis ikke man arbejder i det rigtige sving her. I skal virkelig øve det der sving inden. Kan jeg se, når jeg står for skrå på, som nu, så kan jeg ikke lave det lækkert. Det er de meget flottere herovre, ikke? Der står jeg mere lige på min pensel. Så det er alle de bagerste, vi laver nu. Der kommer jo et nyt, der kommer et lag mere foran de her. Så, men jeg vil gerne lave de bagerste færdige først, for det er ikke til at komme derud igen, når vi først begynder på de forreste. Jeg håber, at du er blevet lidt klogere på at male lupiner. Det var nogle fantastisk flotte klip. Jeg kunne også godt tænke mig en tur til New Zealand, men det skal vist ikke være lige nu. Heldigvis er lupiner jo en blom, som vi har rigtig mange af i Danmark også. Jeg håber, du får lyst til at male lupiner. Og jeg håber også, du får lyst til at fortsætte med at følge med os herinde på kanalen. Jeg kan ikke lade være med at sige, at jeg har jo en masse bøger, og i dem er der også malet rigtig mange lupiner. Blandt andet denne her med levende blomster. Og den store her, lad det blomstre. Her kan du lære alt om lupiner. Følg med os på Instagram, Pinterest, Facebook. Ikke mindst på artacademy.dk, hvor der ligger tutorials med masser af blomster. Du kan også simpelthen købe dig adgang til hele den fantastiske bog her, med alle trin for trin. Eller den fantastiske bog her
med alle trin for trin. Du kan sådan set også bare følge med her på kanalen. Der kommer mange flere gode idéer. Vi ses.